Rigtig hjertelig velkommen til Energitte, et samtaleprogram om personlig udvikling og din sundhed. Intet er vigtigere, end at du tager ekstremt godt vare på dit energiniveau, fordi alt hvad du gør i din hverdag, det påvirker din energi. Og din energi påvirker også alt hvad du gør. Og en af de ting, der påvirker min energi rigtig meget, Lissel og Ebbe, det er det at gå. Jeg går hver eneste dag, 365 dage om året. Det er min favoritmotionsform. Og Lissel, jeg kender dig i forvejen via Q i gamle dage. Du var chefredaktør for det magasin, jeg skrev for. Og Ebbe, grunden til, at jeg har inviteret dig i studiet i dag, du er psykolog, det er, at på din Facebook, der havde du postet en artikel fra Kristeligt Dagblad, hvor er du medvirket, Ebbe, omkring nogle af de fysiologiske og mentale fordele, der er ved at inkorporere det at gå i sin hverdag. Så min hensigt med den her halve time i dag, det er simpelthen at give seerne virkelig motivation på, gå, så går det nok. Altså kom ud i naturen, få noget frisk luft, og det er jo så simpelt bare at sætte den ene fod foran den anden. Lissel, en dag på vej i sommerhuset, der sidder jeg og hører P4. Og der er et interview med dig, hvor du taler om at gå, og du havde endda læst en bog, der handlede om at gå, og du poster hver eneste dag smukke billeder fra din gåtur på din Facebook-væg. Hvad er det, det giver dig at gå hver dag? Jamen, altså for det første har jeg jo egentlig lidt været tvunget til det, fordi jeg har en hund, jeg skal lufte. Men når jeg så siger tvunget, så vil jeg sætte det sådan lidt i citationstegn, fordi jeg glæder mig nu faktisk hver morgen og hver eftermiddag til at komme ud. Og jeg føler lidt, at jeg har lidt brugt udtrykket det der med at gå sig selv i møde, at jeg jo faktisk er sådan. Det udtryk. Det er ja, ja, så godt. Men det er også så hyggeligt, fordi det er ikke det der, det er ikke stavgang, det er ikke kapgang, det er ikke nu skal jeg gå hurtigt. Det er egentlig den der sådan måde at sådan at slendre og sådan at vandre og egentlig stille og roligt mærke, jeg er i live, jeg har sanser, jeg kan fornemme hvordan er vejret, jeg kan høre fuglene synge, jeg kan kigge på min hund der tøffer afsted foran med vrikkende hale, og jeg kan ligesom mærke, at jeg er sådan et i livet, jeg er et med naturen, så det giver mig blandt andet det der med at gå. Og så føler jeg også, at det er sådan et mentalt indre brusebad, jeg faktisk får i forhold til det der med at gå i naturen, at jeg sådan, jeg kan bare være. Hvornår går du? Jeg går tidligere om morgenen, altså så lige nu, så nu bliver det jo mørkere, så det er også blandt andet det, man finder ud af virkelig, når man er ude meget, det er, hvordan er vejret, hvornår er der lys og så videre. Så jeg vil helst gå i dagslys, for ellers er der med lygter og sådan noget, så er det ikke helt så sjovt. Så lige nu er det sådan lidt efter 7, at der er lyst, ikke, om morgenen, men ellers kan jeg også godt lide om sommeren og allerede komme ud sådan en 5-6 tiden. Wow. Jeg er A-menneske. Ja, det ved jeg. Skal lige siges. Og så er jeg jo også om sommeren nærmest gået i seng, inden solen går ned. Ikke? Okay, du følger naturens rytmer. Ja, det prøver jeg. Og Ebbe, du kan også godt lide at gå, eller ved du bare en hel masse om fordelene ved det, og ikke gør det selv, eller hvordan du ligner, som om du er fit for fight? Ja, både over. Jeg kan faktisk rigtig godt lide at dyrke motion udendørs. Så det er både gåtur på Amager Fælled, ude og plukke lidt havtoren her den anden dag, og cykle mountainbike, og løbeture og så videre. Så du kombinerer det med andre former for motion. Ja. Hvad er det, der er specielt godt ved? Vi ved jo godt alle sammen, motion, det er sundt, ikke? Der er ikke nogen, der sidder hjemme i stuen og tænker, gud, det har jeg aldrig hørt før, at vi skal motionere. Men hvad er det, der er særligt fordelagtigt ved den motionsform, der handler om at bare at gå? Altså hvis man for eksempel bare går stille og roligt slendrer derudad, så kan man faktisk få sindet til ligesom at falde til ro. Og det modvirker stress, så man kan simpelthen se, at folk, der får lov til at gå i naturen, for eksempel en tur gennem en park, eller en skov, eller en strand, i modsætning til folk, der går i trafikken, at de mennesker, som går det sted, hvor der er grønt og rart at være osv., uden egentlig at skulle noget, at der er deres sind simpelthen mere stille, og man kan se det på hjerneskanninger, at de steder i hjernen, som har med bekymringer at gøre, at de simpelthen er, hvad hedder det, neddrosslet, der er mindre blodgennemstrømning i de dele af hjernen. Så, så det er rigtig, rigtig godt, hvis man vil stresse af, at finde et godt sted at gå. Kunne man forestille sig, at det kom på recept på et tidspunkt fra lægen, at i stedet for nogle lykkepiller, jeg ved godt, det ikke hedder lykkepiller, men det kalder jeg dem, at man så får at vide, at man skal ud og gå en time i skoven hver dag? Altså i princippet ja. Altså, ja. Så længe man ikke går i skoven og grubler over sine problemer, fordi grublerier kan gøre, hvad hedder det, depression værre. Så man skal ligesom gå og nyde turen, slappe af, altså ikke som sådan have et formål, man aktivt går og gør noget. Okay. Interessant. Så du går ud over at cykle og løbe og så videre, går du så hver dag?
Ja, det er lidt forskelligt. Altså, som regel kan jeg godt lide at bevæge mig hver dag, så, ja. Så jeg prøver faktisk at leve op til min månedsrådene for sundhedsanbefaling fra Sundhedsstyrelsen. Men ja. Det behøver ikke som sådan at være gang. Holder de der 10.000 skridt om dagen, holder det råd? Ja, det er sådan rimelig godt. Altså, ja. Hvad hedder det? Oprindeligt har man undersøgt mennesker, hvor meget de sådan typisk bevæger sig, 6-7.000 skridt om dagen, og så har man de her anbefalinger til, at man også skal være sådan, hvad hedder, fysisk aktiv med moderat intensitet. Og når man ligger sådan 4.000 skridt oveni, sådan cirka, jamen så bliver det omkring de der sådan 10.000 skridt. Nu tænker jeg, at jeg har mange af dagene, nogle af dagene er jeg aktiv ude og holde foredrag og ja. Går rundt og sådan noget, men ja. Mange af dagene, der sidder jeg jo simpelthen på min flade bagdel ja. Hele dagen lang, og jeg arbejder ja. Hjemmefra, så jeg får ikke engang gået hen til et busstopsted eller noget. Nej. Så jeg føler mig jo sådan, jeg føler mig lidt usikker på, om den der times gang i skoven egentlig er nok for at komme op på de der 10.000 skridt, når man tænker på, hvor passiv jeg ellers ja, er. Det er ikke så godt at være passiv ellers. Altså, det, okay. det er fint nok, at man er meget aktiv osv., men ikke hvis det så efterfølges af, at man så er meget passiv, så hellere være en lille smule aktiv. Altså løbende, det vil være rigtig, rigtig godt okay, for dig. Okay, så i stedet for at gå bare en time hver dag og så bare sidde, ja. Så skal jeg, hvad skal jeg gøre i stedet for at gå 3-4 gange et kvarter eller sådan noget? Ja, så hvis du kan lægge det ind drypvis i løbet af dagen, så hvis du går hen til kaffemaskinen, hvis du kan gå ud og hente posten, hvis du kan cykle ned til bageren, hvis du kan et eller andet, altså hvor der er noget fysisk bevægelse, vil det være rigtig, rigtig godt. Ja. Altså, at det at sidde ned og være fysisk inaktiv er rigtig, rigtig usundt. Jeg vender lige tilbage til hensyn til også, hvad der sker sådan rent fysiologisk. Det synes jeg er utrolig interessant, Ebbe. Hvad er det, der sker for dig, når du går, Lissel? Jamen, jeg bliver gladere. Ja. Jeg bliver mere munter. Og nu ved jeg også, at der er også noget jordbundsbakterier fra, at de skal fremme serotoninproduktion. Hvad hedder det, jordbundsbakterier? Ja. Det som faktisk fremmer serotoninproduktionen, og det er jo faktisk serotoninproduktion, der bliver stimuleret af antidepressiv medicin, som man spiser. Så det vil sige, at der sker faktisk noget kemisk ved, at du går. Og jeg kan mærke, sådan, at det tager cirka sådan 20 minutter, og jeg kan sådan starte med sådan lige at sjoske lidt og tøfte ud. Og så når jeg lige pludselig har gået sådan omkring 20 minutter, så kan jeg mærke sådan en ekstra piblen, eller sådan en ekstra glæde, og jeg får nærmest sådan lyst til at rulle mig i bladene sammen med min hund, eller kramme nogle træer, eller røre ved dem, eller sådan, altså, hvor jeg bare kan mærke, at der simpelthen sker et humørløft. Så jeg bliver enormt glad, og jeg bliver sådan, føler mig mere til live, når jeg faktisk går. Og giver det dig det samme at gå alle årstiderne, eller er det sådan, så sommeren, det er bare den, du glæder dig mest til? Hvordan, nej, fordi jeg synes, der er faktisk alle årstider, det er også det, man finder ud af, har jo hver sin charme, og så kan der jo være en masse, altså for eksempel tegn på forår, så er man jo helt oppe at køre, når ja. Pludselig solen begynder at komme mere og mere frem, og der kommer spire, og sneen smelter, men det er også fantastisk det der med, når det er ligesom at gå på cornflakes om morgenen, ja. Fordi at bladene, de sådan er frosne, altså så der er hele tiden sådan forskellige sanseoplevelser, vil jeg sige, i forhold til at være derude. Nu underviser du selv i folk, der har angst og sådan noget, hvordan man undgår det, og hvordan man healer sig selv, hvis man har angst. Mm. Og du har selv haft angst for hvor mange år siden? Det er, ja, det er efterhånden 10 år siden. Og har skrevet en bog, der hedder Kom stærk ud af din angst. Har du brugt det at gå i forhold til angsten? Ja, men fuldstændig, og jeg vil også sige, altså nu sidder jeg jo også og både underviser og også coacher folk, som er syge med stress, angst eller depression, og der har jeg faktisk det der med at ordinere, at de får lektier for, at jeg vil godt have til næste gang vi ses, så prøver du nu at gå et kvarter eller en halv time eller en time, altså få noget naturtid eller noget naturmøde, og jeg tror egentlig, at mange måske kan noget stress også forklares med, at vi er mindre og mindre i naturen, at vi har mindre og mindre berøring med faktisk at være langsom i naturen. Så jeg prøver, uden at jeg er jo ikke læge eller noget, men jeg ordinerer i hvert fald, eller anbefaler meget kraftigt, at folk faktisk kommer ud og går. Ja, og sidste gang du og jeg så hinanden, der gik vi jo også en meget, meget lang tur, i stedet for at sætte os på en café. Ja. Så det her med walk and talks, eller walk and work, bruger du også walk and work, at du arbejder imens du går? Ja, altså jeg har jo både det der med, at hvis jeg nu for eksempel skal forberede nogle foredrag, så går jeg jo og taler til træerne, og så er de jo sådan fuldstændig sådan publikummet, og de er jo altid, det er jo stående ovation. Nej, men altså det er i hvert fald taknemmeligt publikum. Og så har jeg jo også sådan privat, mange af mine veninder har det jo efterhånden også sådan, som jeg har det, at vi overgår ikke det der med at sidde sådan en, og ikke fordi jeg ikke kan lide at gå på café og sådan noget, men
der er så mange mennesker, og det larmer, og den der cappuccino-maskine, der skramler og sådan noget. Så mødes vi, og så går vi i skoven, og så går vi sådan en halvanden time, sådan egentlig fast en gang om ugen, og får lige vendt verdenssituationen og luftet hundene, og så videre. Ja, så det er en god måde at være sammen på. Jeg kommer sådan til at tænke på Dennis Kjærsgaard, en af mine gode venner, som jeg også har lavet en episode med Gitte TV. Han er sådan en total hippie, som elsker naturen, og han siger, det er lidt sjovt, at vi taler om, at vi som mennesker går ud i naturen. Mm. Vi er naturen. Præcis. Så når du siger det her med, at vi får alle de her stimuli, så vi bliver stresset, når vi ikke kommer ud i naturen. Jeg tror, det er fordi, når vi kommer for langt væk fra den der natur, så kommer vi for langt væk fra os selv. Og det er derfor, at da du siger det her på P4-interviewet med at gå sig selv i møde, der sidder jeg og tænker, ja, hvor er det godt, fordi det er jo virkeligheden det, jeg også selv føler, uden at jeg havde sat sådan nogle fine ord på. Men det der med, at jeg er i samklang med mig, når jeg er ude i skoven. Men der er jo også noget andet teknisk, det er jo, du ved også noget om det, men det er jo også det der med, hvad for nogle sanser man bruger, fordi at man bruger jo sig selv på en anden måde til at afkode omgivelserne, når man er i naturen, i forhold til når man sidder her i et studie eller kører i trafikken. Ja. Så der er også noget med hjernen i hvert fald i forhold til, at den er mere på overarbejde, end når den er i naturen. Ja. Ebbe, der er skrevet en bog her, som du har taget med, der hedder Motion som medicin. Og det synes jeg jo er interessant, hvis vi kunne undgå nogle af pillerne og gå en tur i skoven i stedet for. Er der noget, der viser, at der er forskel på for eksempel at gå og så at løbe? Ja, typisk vil det være en fordel, at hvis man taler motion, så er det en fordel, at den bliver lidt mere intensiv. Lidt mere, så i den forstand er det en fordel at løbe. Men hvis du gerne vil have sindet til at falde til ro, hvis du gerne vil hvad hedder det, stress af osv., så kan det faktisk være en fordel at gå en tur stille og roligt. Men hvad med dem, der løber meget, som siger, det er så afstressende at løbe? Har de ikke også ret? Jo, det kan de sagtens have ret i. Hvad hedder det? Men for andre, så begynder tankerne også at løbe, når de løber, og det er ikke nødvendigvis hensigtsmæssigt. Så det, man gerne vil opfordre folk til, som gerne vil slappe af og stresse af osv., det er, at de skal ligesom bevæge sig et eller andet sted hen, hvor det er rart at være, hvor de ikke har noget gøremål. Altså, de skal ikke udrette noget. Okay. Så hvis du ikke føler, at den der løbetur er at udrette noget, hvis det er bare fordi, du nyder det, så er det fint. Men hvis du føler, hvis du skal tvinge dig selv til at løbe, så bliver det en aktivitet i sig selv. Så vil det være at foretrække at gå en tur. Okay, så lad os nu sige, at man har en person, som læser sådan en bog og siger, at jamen, der er nogle fordele ved at gå, men de kan faktisk ikke lide at gå. Ja. Vil de så ikke have glæde af det rent biokemisk på samme måde som en, der godt kunne lide at gå? Altså ikke, hvis de går og stresser over det, eller er irriteret over det osv. Så det, at du kan lide det, hvad betyder det for vores... Jamen på en eller anden måde, så for det første er det mere motiverende, så man er mere tilbøjelig til at få det gjort. Ja. Og det er mere overensstemmelse med ens egne værdier osv. Så, ja. Så biokemisk får man sikkert en større belønning, hvis man gør noget, man godt kan lide. Hvad har du lært rent biokemisk om det at gå, som du ikke vidste i forvejen med at studere noget af det her? Altså, jeg har jo lært det, at man kan se ændringer i hjernen. At man kan simpelthen se at ved hjerneskanninger, at der er områder i hjernen, der er mindre aktive efter gåture i naturen. End hvorimod, hvis man skal gå på langs en befærdet vej, så skal man simpelthen forholde sig til mere, og det stresser mere hjernen. Altså hjernen skal simpelthen være mere aktiv, og det påvirker ens niveau af bekymringer. Altså man er simpelthen mere bekymret, end man vil være, hvis man har gået et stille og roligt sted. Mm. Nu hørte jeg et interview for et par måneder siden, en podcast med Maiken Matzau, som er stressekspert, og hun sagde noget, jeg synes, der var interessant i forhold til stress. Hun siger, at der er forskel på det, man skal gøre for at forebygge stress, og så på det, man skal gøre, hvis man er gået helt ned med stress. Hun sagde blandt andet, at motion skal man holde sig langt væk fra, hvis man er helt nede, hvor det er en super forebyggelse. Og der kunne jeg ikke lade være med at tænke, da jeg hørte hende sige det, jamen, der må jo også være forskel, fordi hvis du er nede og vende, så tænker jeg umiddelbart, jeg har ikke selv prøvet at være gået ned med stress. Så det her, det er sagt bare formodninger, ikke noget, jeg ved noget om. Men jeg tænker, kunne det ikke være, at man kunne alligevel godt gå en lille tur i skoven? Altså, det kan godt være, at man ikke kunne gå ud og løbe eller gå i motionscenter. Men kunne du måske bare lige gå en tur rundt om huset eller sådan noget? Hvad er din holdning til det? Ja, jeg prøvede faktisk at undersøge dengang forstanden først kom frem, at der er faktisk ikke noget dokumentation for det. Men for eksempel Brun Netterstrøm, som jeg spurgte på det tidspunkt, han mente, at det måske godt kunne have noget på sig. At hvis man i forvejen var stresset, så kunne hård motion virke som ekstra stress, og så ville det jo selvfølgelig være dårligt at gøre det. Men der var ikke på det tidspunkt dokumentation for det. Du siger, at stress er en overbelastning af nervesystemet. Ja. Så når vi er overbelastet, så skal vi ikke belaste yderligere.
ved at motionere. Men det er ikke sikkert, at folk opfatter motion som belastende. Jeg opfatter motion som noget, der giver mig energi. Så når jeg står men du heller ikke gået ned med stress? Nej. Men selv hvis jeg var, ville der stadigvæk være nogle aktiviteter, jeg har lyst til. Så der er faktisk nogle af dem, jeg cykler mountainbike med, som er gået ned med stress, har været syg med, og så stadigvæk cykler mountainbike, fordi de føler, at det er et rart sted at komme hen, og man bliver behandlet helt normalt af de andre, der er der, og man kan lide aktiviteten, og man oplever, at det giver en energi. Så derfor kan motion og gåtur sagtens være noget, man kan anbefale, men så længe, at det ikke stresser de mennesker, som i forvejen er hårdt belastet. Så en ting er, at vi læser en bog, men vi skal hele tiden mærke efter, er det noget, som jeg selv føler, at jeg finder noget glæde ved at gøre. Ja, fordi der er forskel på, hvordan folk reagerer, så selvom man siger, at noget er forskningsbaseret, så skal man bare lige have i baghovedet, at de mennesker, der indgik i studien, de reagerer faktisk forskelligt på det, de bliver udsat for. Meget interessant pointe. Ja. Super. Lissel, den her bog, den hørte jeg dig tale om i det her P4-interview, jeg lyttede. Ja. Og igen, altså, hvorfor skal vi læse en hel bog om at sætte den ene fod foran den anden? Hvad fik du ud af at læse den her bog? En filosofisk fodrejse. Jamen, altså, det kan jo næsten ikke blive mere langhåret. En fransk filosof, der skriver om at gå. Men det og er den jo, bog må du bare læse. men det er sådan en eller anden måde, sådan lidt nørderi omkring det, fordi han tager jo også en masse sådan nogle filosofer op, som jo faktisk har udtænkt deres filosofier, mens de gik. Så der er jo også nogle af de der filosofer, der jo tænker på lidt mere, hvor meget har du vandret? Det er jo det, der ligesom bygger dig op i klogskab. Det er ikke, hvor mange år har du studeret på universitetet. Nej, og hvor siger, mange kilometer har du i benene, ja, så har ja, du også ja, mere ja, op men, i hjernen. Eller ja, hvad? Men ikke nødvendigvis, hvor langt du har gået, men hvor meget du har gået. Fordi der er igen det der med langsommelighed og formålsløshed. Det er jo faktisk noget af det, de taler meget om, der er i forhold til at gå. Og det er jo det der med, at det er jo sådan fuldstændig i modstrid med, hvordan vi ellers lever vores liv, fordi der skal det bare gå super hurtigt, og vi skal hele tiden have et mål, og hvor mange kilometer har du, og næste gang jeg løber en maraton, så skal det være endnu hurtigere, eller et eller andet. Her, der handler det om, hvor langsomt kan du gå? Wow. Hvor meget kan du lade landskabet, bjergtater, eller du ved, komme ind i dig, være en del af dig, og egentlig være i det? Og det er det, der gør dig filosofisk og klog. Og det er det, blandt andet denne her bog handler om. Hvad for nogle filosofer? Kan du komme med nogle konkrete eksempler? Jamen, der er både Kierkegaard og Kant, som faktisk har udtænkt mange af deres filosofier, mens de er gået. Så det er virkelig, altså jeg vil sige, det er en nørdebog, som jeg også gav med stor fornøjelse til en, der var stressramt, og hvor jeg sådan lidt, hvis du overhovedet skal læse noget, så læs det her, fordi det er ikke en selvhjælpsbog. Det handler ikke om at blive klog. Det er ikke et eller andet, du kan skrive på CV'et nødvendigvis. Det er faktisk en formålsløs nydelse. Det vil sige, det er noget, du bare gør for at gøre dig glad, og det handler om at sætte det ene ben foran det andet, og bare faktisk gå ud. Men hvis man ikke går i forvejen, bliver man så inspireret til at gå, når man har læst den her bog? Eller, altså, Nej, jeg vil sige... Altså, du siger, man ikke får noget ud af at gå alligevel. Altså, jeg hverken taber mig, eller kommer i bedre form. Det gider jeg ikke. Jeg vil jo faktisk sige, at det er også lidt det, der er så skægt, at vi jo lidt ser det som, at det er en præstation at have løbet et maraton, eller have fået en vild uddannelse og alt muligt andet. Men hvorfor er det ikke en præstation at have læst en filosofisk bog, eller sat sig ind i en digtsamling, eller egentlig bare har sat sig ned på en sten og studeret fuglene og træerne, og egentlig blevet lidt klogere på sig selv, og egentlig fået pulsen lidt ned. Mm. Det synes jeg er begavelse eller interessant. Yes. Men jeg vil sige, det er ikke en pixiebog på den led, selvom den ikke er så stor, fordi det er nørdet, og det er tungt i forhold til sådan, altså man skal være glad for filosofi og glad for nørderi i forhold til så simpelt et emne som at gå. Ja. Så det er ikke sådan en how-to-bog overhovedet. Nej. Men det er sådan en, man kan tage et lille bid af en gang imellem, og så sidde lidt og hygge sig med den, og så kan man gå ud og tænke lidt over det. Så kan man gå ud og gå en tur og tænke men det er det der med, at det er formålsløst, og det er langsomt. Dyrker du andre former for motion, Lissel, end at gå? Ikke lige nu. Nej. Ellers så har jeg sådan en styrketræning. Jeg kan godt lide at have muskler og være stærk. Og sådan noget. Men lige nu, altså, jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at jeg gjorde det fast, fordi det er et par måneder siden, jeg har været nede at træne. Okay. Men ellers, jeg har sådan nogle kettlebells derhjemme, som jeg svinger. Ja. Men det at gå, hvordan kan det være, at du ikke løber? Jeg hader at løbe. Okay, så det, altså, det, der, men det er også det der, tempo, fordi jeg kan lige præcis også det der med de hurtige tanker. Jeg kan netop godt lide at komme ned i gear.
Yeah. Altså, jeg er selv, det kan man måske også allerede høre, når jeg taler og fragter og det hele. Altså, det, jeg kører person. I ja, ja, og det kører i et hurtigt gear, ja. Og mit arbejde også i mediebranchen har jo også været det der hele tiden derudad, ja. Ikke? Ja. Så for mig har det været den der anden. Ja, ja. Tror I, hvad skal der til, for at det her det vinder indpas på, i virksomheder? Altså, jeg forstår slet ikke, at man skal sidde i et kontor, mødelokale, når man kunne lave en walk and talk. Især hvis man kun er to personer. Hvad skal der til, Ebbe? Hvad er dit bud? Der skal være nogen, der efterspørger. Der skal være nogle ledere eller personaleafdelinger eller medarbejdere, som efterspørger, at det her rent faktisk bliver indført. Altså, man skal ligesom kunne dokumentere, at de faktisk bliver mere produktive og effektive, hvis de får mulighed for at lave en god pause, kan man sige. Eller arbejde, mens de går. Ja. Og der er jo altså dokumentation for, at folk, der er udhvilet, de producerer mere. Ikke? Altså, så det at få sovet ordentligt, eller få holdt sin pause osv., at det har faktisk noget på sig. Ligesom inden for idræt, at der taler man både om præstation, men man taler også om restitution. Ja. Og man kan ikke præstere godt, hvis man ikke er ordentligt udhvilet. Og der har man lidt overset på arbejdsmarkedet, der taler man meget om præstationer og det ene og det andet, og det er ikke særligt tit, man taler om restitution, om hvile. Man taler lidt om pauser, men så holder folk mig alligevel, og så spiser de deres mad foran computeren. Ja, ja. Men hvis man rent faktisk kan gå ind og sige, prøv at høre, de bliver mere produktive, de bliver mere effektive. Er der nogen, der laver nogle målinger på det? Ja, helt sikkert. Altså i USA er der lavet noget på hvile og sådan noget. Jeg skal ikke kunne sige, om det er lavet i en arbejdssammenhæng. Nej. Men at gå nogle flere ture, nogle walk and works, ja. Det vil være en rigtig god idé. Ja, eller bare, altså jeg laver også bare walk and talk, altså hvad hedder det, når jeg laver terapi og coaching og så videre. Ja. Så det er ikke selve, hvad kan man sige, forberedelsesarbejdet, jeg laver der, men man kan jo godt udføre en del af sit arbejde som samtale. Der er meget af det arbejde, der foregår. Har du klienter, hvor du går sammen med dem? Ja. Så jeg bruger nogle lokaler tæt på kastellet, og så prøver jeg at invitere dem ud, og nogle gange så er de frisk på det, og så går vi simpelthen tur på kastellet. Mm. Fordi meget af det arbejde, som mange mennesker udfører, er jo samtalearbejde. Man bliver nødt til at tale med kollegaerne, med chefen, med kunderne osv. Og meget af det arbejde kan jo sagtens udføres, mens man går. Enten man går face to face og taler sammen, eller man går og taler over telefonen. Ja. Okay, og det ved jeg også, du benytter dig lidt af, Elisel. Du har også haft nogle klienter med ude i skoven og gå. Er der nogle fordele ved det, frem for at sidde over for hinanden? Helt klart, fordi altså for eksempel alene det at sidde over for hinanden kan jo virke voldsomt, og det kan også virke sådan farligt, det der med hele tiden at skulle have øjenkontakten. Så allerede det der med sådan at sidde sådan lidt skævt, kan allerede være lidt bedre. Men det der med faktisk at gå, hvor man jo hele tiden ser et scenarie og har et eller andet forhold sig til, og ikke kigger på hinanden, men faktisk går og taler, er for mange meget nemmere, og de bliver også meget mere åbne og meget mere afslappet, fordi det ikke er så konfronterende som det der med, når man sidder over for hinanden og nærmest sådan kan sidde hele tiden og studere hinanden. Her der er man lidt mere fri. Ja. Og så sker der faktisk også noget, når man bevæger sig. Ja. Også i forhold til ens følelser og ens tanker. Og jeg har faktisk også lavet stående møder dengang, hvor jeg også arbejdede som redaktør, fordi der kom altså en anden dynamik, end når vi sidder sådan her og hænger, at vi faktisk holdt stående møder, og så blev de også lidt kortere. Det er meget interessant. Det bliver lidt mere effektivt, når folk ikke skal sidde ned. Ikke? Jeg havde Jesper Bergstrøm i studiet, som er ekspert i kropssprog, og han ville sidde og klappe i sine hænder, når han hører det her, hvis han hører det, fordi at, det er nemlig fuldstændig rigtigt, at bare det, vi rejser os op, og er i det, der hedder en power pose-stilling, som han kalder det, så får vi mere energi, større gennemslagskraft, så det betyder ekstremt meget vores fysiske energi i forhold til både vores mentale og følelsesmæssige energi, ikke også? Så, altså møderne var i hvert fald meget mere effektive og meget mere netop hurtigere afviklet, men også sådan sjovere på en eller anden måde. Så for at opsummere vores samtale, vi er ved at være ved slutningen, så handler det rigtig meget om, at du skal kunne lide det, jeg hører dig sige, også i forhold til forskningen, Ebbe, at hvis ikke vi nyder det, så giver det faktisk ikke de samme pleasure-hormoner, som hvis vi godt kan lide at gå. Og så handler det rigtig meget om at bruge det, også både i forhold til arbejde og i forhold til at være sammen med nogle venner, at vi simpelthen kommer væk fra de der vaner med at sidde over for hinanden. Det du også siger her til sidst, som jeg synes, der er interessant, Lisel, det er, at nærværet forsvinder jo faktisk ikke, fordi man ikke sidder over for hinanden, tværtimod, men konfrontationen bliver mildere. Det vil sige, at folk bliver faktisk mere nærværende og åbner måske mere op, end de ellers ville gøre. Og det er helt klart også, hvad jeg oplever, når jeg coacher. Må jeg lige sige en ting? Ja. Fordi det der med, at det skal være sjovt. I starten synes man måske ikke, det er så sjovt. God pointe. Men det bliver det. Det bliver det. Og lige pludselig finder man ud af, fordi i starten havde jeg det heller ikke sådan, at jeg troede, at det ville være så sjovt at lufte min hund.
Nej. Men nu har jeg det faktisk sådan, at jeg er lidt ærgerlig, hvis jeg ikke kan nå hjem og præcis. Gøre det, og en anden i familien skal gøre det. Fordi jeg glæder mig faktisk. Jeg glæder mig allerede nu til at skulle ud i skoven. Men det er ikke sjovt de første par uger, og så regner det. Og nej, jeg er alt nu. Af vaner. Jeg er ligeglad nu. Lige præcis. Altså, lige præcis. Ja. Tusind tak, fordi I gad at være med. Jeg håber, tak. At alle vores seere går hjem og går en rigtig god lang tur. Ikke langs trafikken, men ude i skoven eller langs havet. Vi bor jo omringet af vand, alle sammen nærmest. Så det er jo et fantastisk sted her at gå ture. Tak. Og til dig, der ser med derhjemme, tusind tak for, at du så med i dag. Gå, så går det nok. Husk, der er stor forskel på, at du ved, hvad du skal gøre for at skabe mere energi, og på, at du gør det, du ved. Og inde på Energitte på Facebook, der skal jeg nok sørge for at linke til de her to bøger, blandt andet, som Lissel og Ebbe har haft med i dag. Og også hvis I har nogle spændende ting, som jeg skal poste derinde fra YouTube og fra jeres hjemmeside osv., så kan I finde meget mere inspiration derinde. Tak.